there, Delilah, what's it like in New York City? I'm 1,000 miles away, but girl, tonight you look so pretty, yes you do. Times Square can shine as bright as you, I swear it's true. Hey there, Delilah, don't you worry about the distance, I'm right there. Fraction of a second, and you see the missing Hej. Hvor er jeg? Du ligger på hospitalet. Du har desværre været ude for en bilulykke, men du er i gode hænder nu. Det var så godt, du vågnede op, min skat. Vi var så bekymrede for dig. Hviler nu. Vi kommer tilbage senere og tjekker op på, hvordan du har det. Hvor er min kæreste? Hvor er Anna? Hun ligger nede for enden af gangen. Bare fortsæt livet. Anna, er du okay? Er du okay? Er hun okay? Hvem er du? Christian og Susanne, må jeg godt lige snakke med jer? Ja, selvfølgelig. Jamen, vi har kigget på det, og Anna har desværre slået hovedet meget hårdt, og derfor har hun så selvfølgelig mistet noget af hukommelsen. Jamen, er der noget, vi kan gøre, for at hun kan få den tilbage? Hvad kan vi gøre? Jamen, altså undersøgelser viser, at man kan få hukommelsen tilbage, hvis man tager personen, der har mistet hukommelsen, med til nogle steder, som de kender. Så jeg vil råde jer til at prøve at finde nogle ting, som Anna hun har, som har betydet meget for hende, og så prøve at se, om hun ikke godt kan huske noget af det, der har været derovre. Jamen mor, kan du ikke fortælle mig lidt om, hvem han er? Jeg forstår det ikke, jeg kan ikke huske det. Jamen søde Anna, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. I havde ikke et godt forhold, altså. Han var altså ikke god for dig. Jeg tror, det er bedst, I ikke er sammen mere. Jamen jeg forstår det bare ikke, fordi han virkede bare så sød og glad for mig. Ja, jeg ved godt, det er svært at forstå, Anna, men I er altså ikke gode for hinanden. Han er altså ikke fortjent en som dig. Så Anna, så tror jeg godt, at vi kan udskrive dig. Ej, hvor dejligt. Er der sådan en ting, jeg må godt løbe og... Altså, jeg vil råde dig til at slappe lidt af, men du må selvfølgelig godt løbe, men det skal selvfølgelig ikke være noget helt vildt. Okay. Kom Anna, jeg vil så vise dig nogle af de bedste minder, vi har sammen, og så forhåbentlig vil du kunne huske nogle af dem. Ja, det synes jeg er en god idé. Kan du huske noget herfra? Altså, jeg kan ikke huske andet end det er min fars grav, men ikke noget med os. Det var ellers her, hvor vi mødtes første gang. Og du så så ked af, at du stod og så over din far, og så kom jeg over for at trøste dig. Jeg kan huske, det var 9. juli på en dejlig varm sommerdag, og vi har bare været ude af skille siden. Det her, det er dine yndlingssteder, og vi plejer at komme her meget ofte. Bare sidde og kigge ud over vandet. Altså, jeg kan godt huske, at jeg elskede at komme her som barn, og det var også flot, og jeg elsker det her sted, men jeg kan bare ikke huske noget med os her. Hej Anna. Jeg vil bare lige høre dig, hvordan det gik, og hvad har I lavet i dag? Kan du huske noget?
Altså, vi var alle mulige steder hen. Det var rigtig hyggeligt, men jeg kan ikke huske noget. Altså, og så derude at løbe, så husker jeg bare det her skænderi, vi har haft. Ja. Men Anna, I skændtes rigtig meget. Jeg tror, han prøver at vise dig noget, som er jeres første periode i jeres forhold. Til sidst, så var der ikke andet end skænderier. Han er altså ikke god for dig. Hey. Vi har altså lige nogle ting, vi skal snakke om. Okay. Hvad så? Jeg har snakket med min mor. Hun siger, at vi skal lige til i morgen. Ej, helt ærligt, det er lige snart, du får chancen for at gøre det der, så gør hun det der. Vi havde det så godt sammen. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal tro på. Hvis du ikke kan tro mig mere end din mor, så vil du være det gider ikke det der. Jeg er så forvirret. Jeg ved ikke længere, hvad jeg skal tro på. På min mor eller på Christian. Jeg tror, Christian lyver for mig. Hvad laver du nu her? Jeg kom, fordi jeg troede, vi lige skulle snakke om tingene. Der var ikke rigtig noget at snakke om. Altså, jeg har besluttet mig, og jeg kan ikke huske noget, og jeg tror, du har lovet på mig hele tiden. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tro på. Altså, jeg vil godt faktisk bare have, at du går. Så. Hej Anna, lille skat dog. Jeg overhørte din og Christians samtale, og han er gået nu. Men jeg vil bare sige til dig, at jeg tror, du har gjort det bedste. Det er det bedste valg, at vi ikke er sammen mere, Anna. Og jeg har inviteret en, du kan hilse på i morgen. Han er rigtig sød. Jeg tror, du vil kunne lide ham. Okay. Okay? Ja. Det skal nok gå. Hvad laver du, mor? Jeg dækker op. Vi får fint besøg i aften. Der er en, jeg godt vil have, du skal møde. Så jamen altså, det bliver rigtig hyggeligt. Jeg tror virkelig godt, du kan lide ham. Han er lige noget for dig, så jeg glæder mig rigtig meget. Det skal du altså se frem til. Hej, velkommen. Det er min datter Anna. Hej. Listen to my voice, it's my disguise. I'm by your side.